Come on. Yolle. Slap nu af en udsigt. Men vi glæder os til at komme ned igen. Det er lidt svært at gå her. Ned ad bakke.
næsten startet. Bare tage fat i græsset og klipperne der. Det er okay. Du skal vente om. Filmer du mig? Det gør det. Okay. Jeg ser, hvor god du er. Jeg fumler. Nu gør jeg. Hej mor! Nej, Inge. Kan man sige til kameraet? Jo.